Kasper, du har lige været inde til boksetræning, kan man næsten se på dit svedige outfit. Hvordan gik det? Jeg synes faktisk, det gik faktisk godt i dag. Jeg synes, jeg havde mere overskud i dag, end jeg plejer, synes jeg. Og hvorfor har du sagt ja til at være med til stjerneboksning? Jeg har sagt ja først og fremmest, fordi jeg synes, det er en sindssygt fed udfordring. Jeg har faktisk aldrig været i sådan et slagsmål før, og det her det er jo på en kontrolleret måde, så jeg synes, det kunne være rigtig fedt at prøve at udfordre sig selv på den måde. Og nu tænker jeg, at du bor jo ikke her i København. Nej. Og det er hver eneste søndag. Hvordan, så kommer du bare til København hver uge? Ja, altså man kan sige, det er jo en lang tur for mig. Jeg bor i Aarhus og skal herover hver weekend. Men jeg har nogle kammerater, der bor i København, og jeg plejer gerne at slå det sammen med, at jeg så sover hos dem lørdag. Så hygger jeg med dem hele lørdag, og så tager jeg herop og træner om søndagen, og så kører jeg hjem igen. Så det er faktisk, du har også lagt meget i det, kan man sige. Det er også dyr fornøjelse at komme herover hver uge og sådan noget. Det er helt klart en dyr fornøjelse at skulle frem og tilbage, og mest af det værste af køreturen, den ville man gerne være foruden. Ja. Men du føler, det er det værd indtil videre? Jeg føler 100% det er det værd, og jeg glæder mig også til kampen. Og hvem, nu ved man jo ikke helt sikkert, hvem der skal være mod hinanden. Men er der en, du frygter i ringen deroppe? Jeg synes ikke, der er nogen, jeg frygter overhovedet. Jeg tager det, som det kommer. Og, jamen altså, jeg tror lige meget, hvem jeg møder, så tager jeg det bare med oprejst panden, og så må vi tage den derfra. Er der nogen, der har sådan overrasket dig, når du har i løbet af træningen, hvor du har tænkt, wow, han er virkelig god om det? Jeg synes, Ronny, han ser ud til at have rigtig god form. Han er nok den, jeg vil være mest nervøs for at skulle møde. Er der nogen, hvor du tænker, at ham vil jeg rigtig gerne møde? Jeg ved ikke, om der er nogen, hvor jeg tænker, at ham vil jeg rigtig gerne møde. Jeg synes, når man ikke har prøvet det før, så kan det være sådan lidt svært at aflæse folks niveau, og hvem der sådan rent faktisk er gode. Så det er svært at svare på, synes jeg. Ja. Og nu, når vi lige har dig, hvordan går det ellers med dig, ud over det her stjerneboksningsprojekt? Jamen, ud over det, så synes jeg, det går rigtig godt. Jeg har fået job som forsikringsrådgiver, og flytter lige om lidt i helt splinter ny lejlighed sammen med min kæreste, så jeg synes, tingene de går rigtig godt lige nu. Og du er jo kærester med Michelle, der var med i X on the Beach sidste år. Går det også godt med jer to? Det går rigtig godt. Som sagt, så skal vi have ny lejlighed her 1.9. Så lige nu der bor vi sammen, mig og hende, og så sammen med min roomie også. Det bliver rart at få noget, bare os to. Og det er i Aarhus? Det er i Aarhus, ja. Og så bliver I rigtig slået sammen. Er det så næste skridt for sådan at skabe familie, eller få en lille hund, eller noget? Det er nok næste skridt. Vi har jo egentlig en hund lige nu, men vi har snakket lidt om at få en mere, fordi den, vi har, er rigtig gammel. Hun er 12, og de bliver 12, så vi vil gerne have en, der overlapper, men vi venter lige, til vi kommer i en ny lejlighed. Og hvad med babyen? Babyen, den kommer på et eller andet tidspunkt, men ikke lige nu. På et eller andet tidspunkt kommer den. Og hvad så lige til sidst med, altså du har jo været i nogle forskellige tv-programmer nu. Er der mere tv, man skal se med dig med fremtiden, eller hvad er sådan hele den del af dig? Altså jeg tror ikke, jeg har stoppet med at lave tv i hvert fald. Jeg kan stadig godt lide det, jeg synes det er sjovt og spændende. Men man kan sige, der er jo nogle ting, man ikke kan gøre mere. Paradise og X on the Beach, som jeg har været med i, vil jo ikke være noget, man kan gøre igen, i og med man har en kæreste. Så det skulle være noget andet end det, hvis det var. Men du er frisk på nye udfordringer, hvis det kommer? Jeg er helt klart frisk på lidt af hvert stadigvæk. Det er jeg. Tak skal du have.